Velkommen til Fix det selv uden manual. Ja. Nå, igen. Velkommen til Fix det selv uden manual. I dag skal vi bygge en IKEA-reol. Var det ikke det? Jo. Uden manual. Uden manual. Lad os se, hvordan de går. Så som du kan se, har vi vores reol her. Skal vi bare gå i gang? Jo, vi har 15 minutter til at samle reolen. Ja. Og jeg starter nu. Ey! Vi har fået fuldstændig op i det hele.